Hej 13 VM. Så er det tid til, at vi kommer i gang med næste skridt på vej mod den endelige start af bachelorperioden. Denne her gang handler det om, at det jo ikke varer særlig længe før vi faktisk har den første dag i den deciderede bachelorperiode. Og som I kan se på den her slide, så starter det jo mandag den 10. oktober, hvor I bliver introduceret til bachelorperioden. Og som I kan se, kan I følge med via Adobe Connect. Jeg sender et link ud til alle. Indholdet for introduktionen kan I se her. Det handler simpelthen om de krav, der er til bachelorprojektet, hvordan vi tilbyder forskningsværksteder, metodekurser, skriveværksteder med mere i løbet af perioden, som I kan benytte jer af. Og derefter vil jeg holde et metodekursus som bachelor. Til sidst vil Birgitte eller Jens fra biblioteket holde en biblioteksworkshop. Og det bliver holdt sådan, at den ene halvdel af årgangen, inklusiv jer, skal have bachelorintroduktionen om formiddagen fra kl. 8.30 til kl. 11.30. Og det er så i det her lokale A217 plus A218. Og så den anden halvdel har oplæg med Bubble. Om eftermiddagen er der ikke noget for jeres vedkommende, der har den anden halvdel Bubble SL, men det er jo ikke interessant for jer. Det, der også er vigtigt at gøre opmærksom på, det er, at samme uge, bare om tirsdagen, er der mulighed for at komme til et problemformuleringsværksted fra 12.10 til 15.40. Her vil Mie afholde et oplæg og igangsætte workshoppen eller formuleringsværkstedet med de, der er til stede. Og I har her en mulighed for at tyvstarte på jeres problemformulering og derved spare noget vejledning i virkeligheden. Så det kan jo være en mulighed, man kan benytte sig af. Og I vil kunne se lokalet under time edit. Det næste, der kommer til at ske, er at selvfølgelig, at I skal i gang med vejledningen. Og det er en aftale, som vejlederen sender ud, fordi at det starter med en klyngevejledning, hvor jeres vejleder mødes med de grupper, vedkommende har og holder en fælles klyngevejledning. Så er der en anden dato, der er rigtig vigtig, og det er i virkeligheden det, som er det interessante lige nu for mig at holde oplæg om. Det er, at der er en deadline omkring institutionskontrakten, nemlig den aftale, man har med institutionen, sin praktikinstitution, omkring praktikken. Og deadline er faktisk fredag den 14. oktober, og skal afleveres på fronter under 4. praktik, og jeg har oprettet et rum til jer, hvor I afleverer. Og jeg kommer nærmere ind på institutionskontrakten i det følgende. Og det sidste er, at bachelorvejlederen skal godkende jeres foreløbige problemformulering. Vi ved jo, at problemformuleringen er levende, så det er et spørgsmål om at lave den første problemformulering og få den godkendt af vejlederen. Når det så er, at vi taler om institutionskontrakten, så kan I finde den på det her sted på nettet. Og jeg kan lige prøve at klikke på det, så I kan se, hvor vi så hopper hen. Så kan I se her. Så kommer I ind på den, der hedder institutionskontrakt bachelor merit, og det er i form af et docx-dokument, således at I kan hente det ind og arbejde med det i Word. I kan også printe det ud og skrive på det i hånden og scanne det. Det vigtige er bare, at der står, hvem der er medlemmer af gruppen, og institutionen står her. Og der skal selvfølgelig laves en kontrakt for hver institution. Jeg hopper lige tilbage til PowerPointen. Her. Og der kan I se, at I også kan finde den samme kontrakt, hvis I går ind på websitet Pædagoguddannelsen prøver, prøve merithold, bachelor merit. Og så er der simpelthen et sted, hvor der står informationsmaterialer, og der kan I finde institutionskontrakten blandt meget andet. Det, der er vigtigt ved institutionskontrakten, er, at den skal fungere som en godkendelse af fremmøde. Nederst på kontrakten vil I kunne se, at der står, at institutionen godkender, at I har gennemført jeres praktik. Og det er jo lidt mærkeligt, at man skal udfylde den i starten af perioden, i stedet for at institutionen skriver under, når det er færdigt, når I er færdige med jeres praktik i slutningen af bachelorperioden. Og der ligger også nogle ting i det, som kan gøre, at vi har været nødt til at gribe det an på en anden måde. Fordi hvis I har aftaler med mere end én praktikinstitution, kan det være svært for den enkelte institution at have overblik over, hvorvidt I har gennemført alle jeres 6 praktikdage. Det er også svært, når der er en gruppe på flere, fordi så kan I
være på institutionen på skift for eksempel. Og så er der også det, at praktikken både består af forberedelsen af jeres empiriindsamling, gennemførelsen af den, af både empiriindsamling og aktionerne, opsamlingen og bearbejdelsen af empirien, som jo ikke behøver at foregå på institutionen, og så en præsentation af denne empiri for institutionen, hvor I også inviterer til en faglig diskussion af empirien. Og det gør jo, at det kan være svært for institutionen at have overblik, fordi I ikke nødvendigvis er der alle praktiktimerne, så at sige. Derfor har vi fundet en anden løsning. Vi har, det er Sys Bisgaard og jeg, har formuleret af en uspecificeret plan, hvor I skal skrive og beskrive de 6 dages praktik for hver enkelt af jer. Og den skal så vedhæftes institutionskontrakten som bilag. Og I kan eventuelt bruge en skabelon til dette, og skabelonen finder I på fronter. I kan se, at I går op under I går op under den sti, I kan se heroppe. Det er i virkeligheden under 4. praktik, og så går I videre ind under jer i arkivet, og så finder I skabelonen her. I kan se, det er samme sted, hvor de andre også skal aflevere deres institutionskontrakt. Og den der skabelon, den ser sådan her ud. Den er selvfølgelig meget længere nedad. Jeg har bare klippet en lille bid ud for at vise jer det. Men det handler om, er simpelthen, at I skal under hver uge, I skal have hver jeres plan. Det er derfor, der skal stå navn og studienummer heroppe. Og så skal man for hver studerende, for hver af de her planer, skrive, hvad har I tænkt jer at gøre? I hvilke uger har I tænkt jer at gøre hvad? Så der skal ikke stå noget på alle dagene. Der skal stå noget der, hvor I gør noget, der er praktikrelateret. Og så skriver I, hvad I gør, og derudover så skriver I også, hvilken institution er det, I har aftale med, og hvad er aftalen? Hvad går den ud på? Fordi det er jo også det, institutionen skriver under på, at de stiller sig selv, lokaler, midler og ikke mindst brugere eller borgere til rådighed for jer. Den her skabelon er ikke en, I skal bruge, men det er en, I kan bruge. Og den er uspecificeret, sådan at der simpelthen er alle ugerne i hele bachelorperioden. Og på den måde kan I så lægge de 6 praktikdage ind. Og denne her oversigt, og I kan også lave en selv, det behøver ikke lige præcis se sådan her ud, den skal I så lægge ind som bilag på jeres institutionskontrakt, sådan at den enkelte institution skriver under på de 6 dage, I beskriver for hver af jer. Og afleveringen af den underskrevne institutionskontrakt, det var jo så fredag i uge 41, skal lægges her. Som I kan se, der er simpelthen en mappe, jeg har oprettet lige præcis til jer, en afleveringsmappe. Ja. Det, der kan være svært ved at skulle lave planen allerede nu, er naturligvis, at man ikke på nuværende tidspunkt tænker, at man egentlig har overblik. Og det er jo også rigtigt nok. Men det der fidusen er, at man kan blive tvunget til at tænke de 6 praktikdage igennem. Tænke igennem, hvor det vil være hensigtsmæssigt at lægge dagene, og tænke igennem, hvad disse dage egentlig skal indeholde. Og på den måde kan I komme i gang med planlægning af jeres bachelorprojekt, hvor I faktisk får skitseret perioden relativt præcist, i hvert fald hvad praktikken angår, allerede nu. Så det kan være en fordel midt i følelsen af, at I sikkert synes, at det er uoverskueligt. Nu I er i gang med en anden prøve, og det er svært at danne sig og overblikke så tidligt. Men I skal se det som det første skridt. Det er muligt at justere på jeres plan og ændre på jeres plan undervejs, fordi der kan og vil sandsynligvis opstå behov for ændringer. Det vigtige er, at den er der. Hvis I har spørgsmål, så skal I ikke holde jer tilbage med at skrive til mig. I kan skrive på Facebook, på gruppen, så alle kan se mine svar på jeres spørgsmål, eller I kan selvfølgelig også skrive til mig på mail. Det var alt for nu. Tak, og have en fortsat god uge.